Medieværk står her med Mikkel Munch-Falt, som er en af jurymedlemmerne. Mikkel, du har set filmene, og hvad kan du sige om niveauet for dette års Hugo? Jamen, jeg synes, det er et strålende niveau. Jeg synes, det er gudskelov over forventning, så jeg behøver ikke at hygge mig igennem det her interview. Jeg synes, de var langsommere, end jeg havde forventet fra unge mennesker. Jeg synes, der virker som om, der er en vilje til at dvæle og til at lægge mærke til ting og registrere ting og blive ved de ting, man ser. I er nomineret i hele 3 kategorier. Eller I er nomineret med hele 3 film. Hvordan vurderer I jeres chancer for at vinde? Jeg tror ikke, måske mangler vi lige det sidste, der skal til. Jeg tror, at vi har bredden, men ikke lige det, der gør, at en af vores film vinder. Helt ærligt, hånden på hjertet, bliver skuffet, hvis ikke vinder mindst 1 pris. Ja. Toge og Sister Marie, hvad har været sværest ved den her film, I har lavet? Har det ikke været for tilladelser til at filme de steder, hvor vi var filmet, tror jeg? Hvor var det svært at få tilladelser hen? Hvor ville I gerne filme? Jamen altså, lossepladsscenerne. Jeg tror mange lossepladsmænd, de mener åbenbart, at man dør, hvis man træder ind på en losseplads, uden man har tilladelse til at være der. Fordi så kommer der store onde maskiner og kører ind ned. I har måske dette års Hugos mest alvorlige film. Hvad spår I selv jeres chancer for at vinde? Jeg tror, at folk er i festhumør og er glade, så jeg er også lidt bekymret. Vi ville gerne lave sådan en film med en lykkelig slutning, men det kunne bare ikke lade sig gøre. Nej. Så vi lærte noget nyt, da vi lavede filmen. Jeg synes, at kvaliteten i år var højere generelt, end kvaliteten var sidste år. I juryen, der var vi rørende enige om næsten fuldstændig. I de allerstørste priser var der fuldkommen 100% enighed, og nogle af de andre skulle sådan lige forhandles en lille smule på plads, men kun detaljeting. Så det må man sige. Det var